Så er Grane på bane for første gang. I hvert fald efter tilridning. Hvis du vil låne en pisk, så siger du til. Ja. Nu bliver der presset lidt. Kunne I blive veninder, Lea? Kunne I blive veninder? Det er I da. BF. Wow. Yes. Hun vil ikke presses. Er det dem? Fordi Asi bliver stående dernede. Det. Der er der lidt tølt i det der. Det er der. Nej, de er godt nok underlige. Ja, hun er rigtig islænder.